Ja, så er det jo usædvanligt i dag, fordi nu står jeg jo op, mens det er lyst. Og det er jo helt fantastisk, fordi det har det ikke været et par dage. Men det er så, nu er det jo så torsdag, og det vil sige, det er den næstsidste arbejdsdag. Så i dag skal vi flytte location. Vi skal flytte ud til det der marked, som vi kiggede på den første dag. Så det bliver jo sjovt at prøve det. Her, jeg er faktisk ret overbevist om, at jeg vil kunne komme i swimmingpoolen i aften. Det tror jeg, fordi det er tættere på. Det er ikke så stor transporttid, som det var i går. Så må ikke, at jeg kommer derned. Må ikke, jeg kommer derned og ligger og skulper rundt i aften. Det vil jeg jo virkelig håbe på, fordi det er noget, jeg har glædet mig til længe. Så, sådan er det. Ja, skud på nu. Ja, men her er den så den berømte trailer, som man snakker så meget om, når man er ude at filme, at man så har sin trailer, og det har jeg også, og den ser sådan her ud. Der er jo ikke særlig meget at kigge på, den er ikke særlig fashionabel eller noget som helst. Der er ikke noget på hylderne, og der er ikke noget som helst. Den er rimelig kedelig. Men her kan jeg så sidde og kigge på produktionsplan og på hvad vi skal lave og på replikker og så videre. Så det sådan er det. Så det er godt nok. Der skal vi lave 2 forskellige film, der foregår inde i markedet herinde. Eller 2 halve eller 2,5 eller 1,5. Det finder vi ud af. Det skal nok gå. Der er meget med hunden i dag også. Så. Men det er indendørs, og det er vigtigt, så det er ikke for koldt. Så det er godt, men sådan er det. Jeg kunne glemme lige at sige, at der er jo faktisk også noget meget sjovt, og det er, at man kan få noget sådan noget her som det her. Det er faktisk ret lækkert. Det ser ikke sådan ud. Det er sådan noget friskpresset juice. Prøv lige at se en farve, det har her. Så det er virkelig noget, der brygger det her. Altså, det er virkelig saft og kraft, selvom det ligner et eller andet Cheminova-udslip. Men ja, det smager godt. Det gør det. Jeg siger, det er en af de andre meget spændende ting, der er her på sættet. Det er, at der er jo også en stor Apple-konference i gang, samtidig med, der kører her. Det er Apple, der har en stor konference i øjeblikket. En konkurrence, der hedder Hvem kommer først på nettet? Og der har vi også den helt nye her, der fører. Det er skuespilleren, som spiller hele tiden. Det er her, han er ikke særlig god. Men det var, hvad vi kunne få for pengene. Og iPhone'en, han vinder herovre det hele tiden. Så ja, se, der er en Apple waving der. Jeg går her med Kenneth Kant. Kenneth Kant. Og gør det selv. Og Kenneth, han har hovedpine i øjeblikket i dag. Den er ved at få tage sig. Den er ved at Det er mere at få holde øjnene åbne. Ja. Så hvordan, jeg vil godt spørge Kenneth, hvordan det går. Er du en glad mand? Absolut, ja. Meget godt. Nej, jeg kan slet ikke få øje på nogen som helst grund til ikke at være glad. Ja. Hvordan er jeg så? Du er jo indpakningen af den gave. Du er eller nej, faktisk vil sige, du er gaven. Alt den her glæde er pakket ind i. Okay, det er mig, der er gaven. Og det gør, at hovedpine og fatigue forsvinder som flug på solen, når du kommer ind på sættet. Ja. For 2000 år siden, der hed han Jesus. Ham, der gjorde sådan noget. Men er det noget, du tænker over? At der måske er en forbindelse mellem Jesus og mig? Jesus og dig? Ja, eller mig? Eller... Sagt på en anden måde, hvis jeg er Jesus, hvem er du så? Judas kan det ende med at blive. Hvis ikke jeg passer rigtig godt på nu, så
så kan det godt blive en Judas. Det kan jeg sagt. Nej, det kunne jeg aldrig. Nej, det er ikke sådan, jeg er sådan, nej, Jesus er et godt billede, synes jeg. Ja. Jesus. Du er Jesus. Nej, det er du. Det er mig, Jesus. Ja. Og det er dig, der er Jesus. Nej. Hvis du er Jesus, så var jeg. Det var det. Nå, det er det, der var spørgsmålet. Det Hvis jeg var Jesus, så er du Judas. Du er ikke Josef. Den blinde, så er du Josef. Den blinde tigger. Så er du Josef. Den blinde tigger, der ikke aldrig har fået noget, men først nu får frelsen. Eller møder. Du var blind, men nu er du blevet stillet igen. Lige præcis. Ikke? Det har du gjort for mig. Jesus. Ibsen. Jesus Ibsen. Ja, det var Jesus Ibsen, TV1000, Stammevækst, Prag. Det er sådan et dejligt overview over sættet her, ikke? Så kan man se her. Så der er en lille reception derovre, og så er der nogle hylder og nogle ting herovre, og ja, det er Excel byg eller Prag. Det en af de rigtig vigtige ting, det er jo altså maden, det er catering. Og det er simpelthen, det foregår herinde i køkkenet. Skal vi se engang. Herinde i køkkenet, der laver man alt maden. Det man lavet inde i køkkenet her. Og det er dem, der står og laver mad til os her. Hello, what's your name? Sprechen Sie Deutsch? So, sprechen Sie Deutsch? I don't speak Deutsch. No, I'm sorry. German. Så her laver de al maden her, og det er the chef. Yes, chef. The Judas chef. My name's Tom. You're Tom. Hej Tom. Hej. Og det er fantastisk mad. Det er rigtig god mad. Very good food. Så det er vigtigt. Det er vigtigt hernede. Tak. Nu er vi faktisk klar til min aller sidste optagelse. Den kommer her indefra. Jo. Foregår det her virvar. Og her er ham, der styrer det virvar her. Det er Morten. Morten her, som har kontrol på alle det virvar. Hvordan det skal se ud. Og hvordan er det at have så meget kontrol over, hvordan billederne skal se ud, Morten? Er det ikke? Jeg skal bare forestille, jeg har det. Det er det der, vi gør. Just to pretend. Det er næsten en sang af Elvis. Jeg er bare med som... Ja. Bare for sygt skyld. Ja. Men han er også pæn, ikke? Jo, det er det. Er du ikke skuespiller? Nej, det er jeg ikke. Nu er jeg lidt efter ham, jeg ved ikke, Men der render en interiør kameramand rundt. Står der egentlig klar til optagelser? Jeg går videre og leder efter ham. Han er ikke meget at se på, jo. Så... Ja, det er jo så blevet... det var så sidste arbejdsdag for mig i virkeligheden, fordi i morgen skal jeg jo ikke have nogle spillescener. Der skal jeg egentlig bare lave nogle små pick-ups og sådan nogle ting. Og ja. Men jeg står herude i Prags natteliv, fordi det er faktisk det nærmeste, jeg er kommet på swimmingpoolen. Og den er herinde. Se, og sådan er det jo, så kan man stå og betragte vidunderet hernede, uden egentlig at kunne gøre noget ved det. Så sådan ser den ud. Der er den jo dernede. Og der er nogle liggestole, som man kunne have ligget i, men det bliver så ikke i dag. Det er lidt ærgerligt, men ja, det bliver så i morgen. Det gør det. Jeg er sikker på, at det gør.